Sammen med DR1, Kim Bildsøe Lassen og Ask Rostrup tager vi nu debatten om de svære valg, der må være op til et kommunalvalg. Her er Demokratiets Aften direkte fra koncertsalen. De er kommet fra det nordligste Jylland og det sydligste Falster. I 98 kommuner og 5 regioner er danskerne godt i gang med at sætte en masse kryds. Ja, det her det er billeder fra vores valgredaktion i DR-byen. Men altså først så skal vi have talt de stemmesedler op bag dig. Men lad os lige kigge lidt på Odense, på de to kandidater, som altså står over for hinanden. Anker Boye, som vi lige hørte her, der har været borgmester i flere omgange i Odense. Flere omgange, ja. Og Jan Jæggen. Ja, men her har vi så Anker Boye. Han har ved årets udgang været borgmester i Odense i 16 år, men dog afbrudt af en periode, hvor hans navnefælle Jan Boye fra De Konservative havde posten i 4 år. Anker Boye, han er 63 år gammel og en af de store stemmeslugere, for han kommer fra et stort parti. Han fik knap 15.000 stemmer ved det seneste valg. Og så lad os kigge på den måske i den brede offentlighed lidt mindre kendte Jane Jæggen. Hun er 39 år gammel. Hun er i dag rådmand i Odense. Hun fik sidste gang 4.783 personlige stemmer, og det vil altså ikke bare være første gang, at det er ikke bare et forsøg på at gøre Odense borgerligt, det vil være første gang, at det bliver venstrestyret, hvis det skulle lykkes for Jane Jæggen. Charlotte Beder, vi får jo masser af resultater ind. De begynder at komme nu, og vi smider nogle af dem på, og nogle af dem tager vi lige fat i. Og nu synes jeg lige, vi skulle gribe fat i Lemvig, fordi det, der er sket i Lemvig, og jeg tror måske, det er nemmere, hvis man lige kigger på mandatfordelingen i Lemvig, så har vi altså at gøre med en venstrekommune, venstreborgmester Erik Flyvholm. Og det er altså et byråd, som har 21 mandater, det vil sige et flertal, det kræver blot 11.